står og glor. De står med meget ro. Jeg kan ikke lide det. De rører dig ikke. Avler, hvad med det der? Ja, jeg kan ikke lide, at du sidder tæt om mine ben. Ja! Og lægger du ud hernede. Op for satan. Kaster du brød på den? Jeg kaster det op i luften, skulle du også have. Nå, stop, bid den! Au, hvad er det børn? Træder hun sko hele tiden. Au, gå væk! Jeg er bange for dig. Han har fået sit yndlingssted. Ja, og der er så lager. Du kan bare gribe. Åh, det er færdigt det der, mand. Du er syg. Flyv op i ansigtet på mig. Kom nu her. Au. Hvor er du henne, min yndling? Au, gå væk. Det må være der, du er. Det må være der, du er. Så må du gå hjem og hente den der pose toast der. Jeg synes, han er så sande. Hvor er min yndlings? Den skal have. Hvor er du henne? Jeg har talt brød, mand.